Hej, jeg hedder Laus, og jeg har fået den ære at anbefale to forestillinger til den her Copenhagen Stage Teaterfestival, som starter lige om lidt. Den første, jeg vil anbefale, det er en forestilling, der hedder 100 valg. Den er instrueret af Adelaide Benson. Hun er sådan en instruktør, jeg har set nogle forestillinger af før. Hun har sådan en dejlig poetisk fortællestil, som også er meget humoristisk. Den går ligesom både i lattermusklen og i hjertekuglen, og det synes jeg er rigtig dejligt. Den anden forestilling, jeg vil anbefale, det er en forestilling, som hedder Small, og den er lavet af en teatertrup, der hedder Mr. Rice and Peanuts. Den er fra Sverige, og det synes jeg jo er, at noget af det fede ved sådan en teaterfestival er, at den præsenterer udenlandsdramatik. Foråret er virkelig spændende og totalt uforståeligt, så jeg har ingen idé om, hvad forestillingen egentlig handler om. Og det kan nogle gange være et rigtig, rigtig godt udgangspunkt for en god forestilling og en god oplevelse i teatermørket. Skøn af i teateret.